Jordkloden består af plader, der ligger rundt om kernen. Disse plader støder sammen og kaldes kontinentalplader. Der er 3 forskellige måder, kontinentalpladerne støder sammen på. Konstruktiv er, når pladerne glider væk fra hinanden, og her kan opstå jordskælv og vulkanudbrud. Konservativ er, når de glider ved siden af hinanden, og destruktiv er, når de glider mod hinanden. Her kan man se de forskellige pladegrænser. De blå er konstruktive, de grønne er destruktive, og de røde er konservative. Når en oceanbundsplade glider mod en kontinentalplade, glider oceanbundspladen ned under kontinentalpladen, og det materiale, der kommer i klemme, bliver til bjerge, f.eks. Andesbjergene. Når en kontinentalplade glider mod en kontinentalplade, udvikler de foldebjerge, og det kan fx ses ved alperne i Europa og Himalaya i Asien. Når en oceanbundsplade glider mod en oceanbundsplade, glider den ene under den anden, og en dybdegrav dannes. Her kan også opstå en tsunami. Hvor mange kontinentalplader er der? Der er ca. 14 kontinentalplader. Hvad hedder de forskellige kontinentalplader? Eurasiske, nordamerikanske, Nazca, australske, stillehavs, indiske, arabiske, afrikanske, filippinske, sydamerikanske, caribiske, antarktiske, Scotica, Coco og Juan de Fuca-pladen. Når oceanbundsplader danner dybdegrave ved destruktiv pladegrænse, kan det udløse en tsunami, da store mængder vand flyttes. Når pladerne glider fra hinanden ved en konstruktiv pladegrænse, er der nu plads til, at magmaen kan komme op, og der dannes vulkaner. Ved en konservativ pladegrænse, hvor pladerne bevæger sig frem og tilbage mod hinanden, opstår der mange jordskælv.